Halløj sovs. Jeg starter lige videoen, og jeg er på sådan en her ting, og den er lavet meget godt faktisk. Ej, jeg ved ikke, tør jeg det her? Ej, jeg vil falde. Du tager bare kameraet imens. Kun imens. Når du er klar? Ja, jeg tror, jeg er klar. Så hop. Kom, 3, 2, 1. Jesus. Styr med den anden. Hold med en hånd, Ja. Hallo. Så. Ser det ud til, det er min tur. Så langt. Jeg kan ikke komme af. Og så er det min tur. Okay, jeg har lige fået sendt dig. Du er en af dem, der dræbte min hånd. Før. Hvor der var forresten en hvad hedder det? Myre, der sagde. Bidt dig. Okay, 3, 2, 1. Så. Og nu spiller vi. Jamen, hej. Hej. Farvel og subscribe for flere videoer. Hej.